Hey YouTube! Hvad så? Now we're back, motherfuckers! Ja. Men på Simons kanal er det den første video. Ja, jeg havde optaget noget competitive. Min nummer 2 video faktisk. De failede begge to, og rimelig meget med, jeg havde stået min mikrofon fra, så min lyd kom igennem Lucas' mikrofon. Den her Pro-mikrofon der. Ja. Men ja, nu har jeg endelig fået slået min mikrofon til sådan rigtigt. Så nu vil vi spille noget Arms Race. Vi siger et go. Der er allerede en, der er næsten ved at vinde. Er det det? Ja. Og så kom ind lige midt i. Det kan ske. Shit Men happens. i hvert fald, hvis I nu synes om videoen, så giv den en lille like, måske subscribe til kanalen. Nu er det jo min første video, så I skal like i det video. ja, og jeg er ny. Jeg skal judge folk. Jeg synes du skulle dø. Det kom ikke ud som jeg, eller det lød bedre i mit hoved, jeg synes. Det er det så meget, der gør. Nej, jeg synes ikke, at I skal begynde at mobbe mig, nej. Det synes jeg ikke om. Simon, du har aldrig fået så meget her XP. 1 XP. 2 XP. Jeg fik Holy shit, man. Jeg fik. Jeg tror det er fordi jeg skadet nogen. Jeg ved det ikke. Du ved hvad det er lidt. Rundt omkring. Jeg tror også jeg fik skadet nogen. Tror jeg. Åh gud. Shoot. Det er virkelig den bane jeg begynder at T. meget hurtigt. Ja, I know. Men jeg håber ikke jeg begynder at råbe. Okay, what the heck. Åh gud. Ej, pis. Okay. Det er fandme godt, at jeg spiller Arms Race og ikke competitive. Jeg skal virkelig... Wow. Pis. Here we go. Først hos Abdul. Først. Så kommer der så reklamer. Spotify Logic. Nej. I'm not ready to die. I'm too young. Præcis, så bliver man så knifet. Tank. Pis. Ryk. Tank var nede. Pis. Vent, burde den ikke skifte efter 2 kills? Sådan der. P90. My favorite. Oh shit. Nej, pis. Jeg havde en team leader. Det var lort. Og tog du pladsen fra mig? Ja, åbenbart. Men de kan bare se hvor man er, det er helt sindssygt. What? Kommer bare stormer vores spawn helt ud. Hold da op. Nej. Du skal du ikke lige tage mit team leadership væk fra mig? Det kunne også lade være. Det kunne du også, ja. Gør du nok også, så... Ja. Han var ikke tjene. Nå, fuck, det gør jeg så. Tak. Ej, baby. Men hvis jeg nu finder ud af måske at redigere mine videoer, eller blive lidt bedre til at filme og spille det her spil, kunne det være. Jeg er ikke sikker om jeg har tænkt mig at blive en fast YouTuber-agtig. Jeg ved ikke hvor tit jeg har tænkt mig at optage og lægge ud. Nu må vi se hvad jeg får lyst til. Jeg har også andre ting der. Okay. Vi kan bare lave som alle mulige fucked up YouTuber. Vi kan ej. Vi kan blive beauty bloggers. Ja. Ja. Ligesom Mads. Ja.
Hvis du ser den her video med, så var slet ikke om meningen. Nej. Vi mener det ikke. Undskyld. Men det var seriøst. Du beautyblogger. Ja. Fuck. Mads, prøv at blive beautyblogger. Det var sjovt. Jeg gad. Så havde jeg set hans video bare for sjov. Ja. Og for at skrive, vi har ret, vi har ret, vi har ret, vi har ret. Nej, det vil bare være ondt. Hvorfor? Fordi jeg tror, han virkelig bliver mobbet med, at han er beautyblogger. Det er min fucking shit. Ej, det var kun os, der begyndte det. Tror du det? Tror jeg ikke. Der er 2 HP. 2. Så havde han selvfølgelig lige en autosniper. Hey, buddy. Og han havde selvfølgelig lige en AK. Sådan der. Kan vi... Fuck. Det er sjovt. Alle dør altid, når jeg er død. Alle dem, der prøver at nakke mig, de dør først efter, de har nakket mig. What the fuck? De står bare på sport. Sådan der. Nu kan jeg gøre modstand. No. Oh shit. Ej, så skal jeg selvfølgelig lige fucking løje. Typisk. Ej. Det her det er også bare det er den mest mindfuck, bane nogensinde. Ja, for dig. Det er sådan, det er det sgu, men er sådan, det er totalt hardcore CDB. Fuldstændig. Fuck. Don't kill me. Jeg hader, når folk knifer mig. So do I. Nej. Nope. Pis. Godt. Nå, han var der. Ej, det gider jeg ikke høre. Det var ringe. Nej, heller ikke den. Nej. Jo. Jeg gider bare ikke høre alt det der festmusik. Det var en god start på første video. Nej, det var det ikke for mig. Men jeg takker af her. Vi ses. Men I'm not do it. Because I'm a pro. Jeg lige fordi jeg er nødt til at se. Lige. Okay, jeg spiller lidt videre så. Ja. Simon, din yndlingsbane. Okay, modspil. Aha. Ja. Ja. Lol. Det er sjovt, det er alt nej for mig, jeg elsker det.
Lal, lal. Så står der en ved siden af, hvorfor nakker jeg ikke ham i stedet for? Lort. What the? What the fuck? Jamen, fuck dig ham. No, is this YouTube?